Ladies and gentlemen, velkommen tilbage til Formel 1. I dag skal vi køre på Hamiltons hjemmebane. Hans egen lille baghave. Vi skal nemlig køre på Silverstone. Så det bliver en oplevelse at køre det britiske Grand Prix. Jeg forventer, at det bliver hård kamp med ham. Forhåbentlig bliver det hård kamp med ham, fordi så vil det sige, at jeg også ligger i front og bokser lidt med ham. Jeg har strugglet lidt min teammate Verstappen fra Red Bull her i My Driver. Han ligger altså rigtig, rigtig pænt nummer 1 med god afstand ned til de to Ferrari-kører Leclerc og Sainz. Og så er der mig. Jeg ligger stadigvæk og sejler rundt ned på en 6. plads. Jeg kæmper ikke kun mod Ferrari. Nej, jeg kæmper også mod Mercedes, fordi at, jeg har ikke gjort det lige så godt som min teammate. Så jeg prøver virkelig at indhente ham. Og det gik godt i sidste video, da vi kørte Canada. Der kom jeg på en anden plads, fik en sølvmedalje og rigtig gode point. Og fik altså kravlet lidt længere op pointmæssigt. Jeg håber, I vil like videoen. Jeg håber, I vil tjekke johnnygade.dk. Den nye Zero-kollektion er ude, uanset om det er Zero Rewinds, Zero Builds, Chills, Fugs, Hjerneceller eller whatever. Så jeg håber, I vil tjekke det ud, og lad os prøve at få kigget lidt på det her Grand Prix. Det bliver en exciting omgang. Jeg husker faktisk den her bane som en, jeg ikke er sådan specielt god i, så måske jeg skal skrue forventningerne bare lige en lille smule ned, for jeg husker det altså ikke som om, at jeg sådan er den helt store hej til den her bane her. Men whatever, lad os nu bare prøve det bedste vi kan. Vi har one shot qualifying, og vi skal lige over linjen. Ej, jeg kan simpelthen ikke. Kan jeg huske den her bane? Ej, det kan jeg godt. Den er rigtig hurtig. Altså, der er rigtig mange hurtige stykker, det er hvad jeg kan huske. Og så er der slalom her, ikke også? Så går den anden vej lige præcis. Så går vi den her vej. Og vi er simpelthen bare i fuld gang med tiden her. Got it. Jeg kan bare huske, at den er virkelig, virkelig hurtig, den her bane. Der er mange hurtige stykker, hvor man bare kører rigtig hurtigt. Okay, vi kommer til at cornercut lidt der. Okay, så tager vi et lortesving her. Og det ved jeg godt, hvad det betyder. Det betyder, at vi har smidt vores pole position over styr, det er jeg ret sikker på. Let's go. Sainz ghostet ligger der, men det er helt 100, jeg ikke ender på den første plads. Ikke med den her lap her. Jeg ender ikke med at pole som den første, det kan simpelthen ikke passe, for jeg kører af lort, man. Og den her sektor, den er svær. Jeg hader den her sektor. Det er sådan en... Amen. Amen. Den er så lort. Jeg kan godt huske den sektor der. Det er sådan højre, venstre, højre. Den er bare røvsvær. Jeg kan bedre lige slutningen. Slutningen kan jeg godt huske. Der kan man køre ret hurtigt. Wow, jeg kan ikke huske en skid. Og så kommer der et skarpsving her. Og så kommer der skarpsving til højre. Og så er det langsid. Er det ikke sådan? Ej, okay. Jeg kan slet ikke exceed track limit. Burde den overhovedet tælle den her lap? Jamen, jeg sejler helt. Hvad starten? Det kommer til at være dig, der skal carry det her. Fordi jeg fatter ikke noget. Jeg skal også lige have en chance. Jeg kan simpelthen ikke huske den. Jeg starter nummer 9. Hvor er det sejle? Let's go, Johnny. Vi kan gøre det her. Vi kan gøre det her. Formentlig det ikke. Men vi vil kraft aim at prøve alligevel. Kom så. You can do it, Johnny. You can do it. Place penalty. Har Sainz fået en penalty? Hvad har han metoo'et? Nogle nummerpiger, eller hvad sker der? Okay. Let's go. Jeg lægger nummer 9 her. Det er en skuffelse fra start af. Lights out. Here we go. Daniel Ricciardo. The retardo. Jeg kommer. Efter... Okay, jeg bliver bare voldsomt overhalet her. Hvad sker der? Jeg er slet ikke med i det løb her. Jeg kommer til at skyde alt for meget ud her. Det er en dejlig lysbane til gengæld. Ricciardo, han kommer ind. Og generober sin placering. Vi skal bremse godt ned i det sving her. Hvor er det bare lækkert. Jeg kan bare så tydeligt mærke, at vi kører på slicks. De er bare så hurtige og så responsive, hvad kalder man det? De er bare dejlige at køre på. Hvordan kan det være, at jeg ligger og konkurrerer med Alonso? Hvordan er min karriere faldet så meget? Nu kører jeg mod Alonso. Hvordan kan det være? Åh, prøv lige se, hvad sker der heroppe? Ricardo, Russell. Og hvem var den sidste? Min holdkammerat Verstappen. Mit kæmpe drama heroppe. Hvad sker der? Hvad laver I, boys? Ricardo. Ricardo, i stedet for at fokusere sådan på hinanden, så burde I nok fokusere på, at jeg ikke overhaler jer. Vi skal lige passe lidt på her. Jeg kommer til at ligge rigtig dårligt i det sving der, fordi jeg var tæt på overhale. Okay. Så kommer den her sektor, som I ved, jeg hader. Okay, det går faktisk noget bedre den her gang. Går noget bedre den her gang. Her kommer farten. Her kommer the speed. Red Bull-bilen trækker ud. Fuld overtake på drengen. Og der er en overhaling. Hvad starter med også ved overhal? Nej, jeg bremser for tidligt.
Nej, jeg tager den på ydersiden, hvor er det smukt. Jeg bremser lidt tidligt, men jeg redder den. Nej, okay, han kommer på en yderside. Der kommer ikke til at være plads der. Det gider man med lov derfor. Der kommer ikke til at være plads på den yderside. Der er Sainz sætter hurtigst og lapguardet. Kom bare. Kør rigtig hurtigt her. Hvad vil I? Okay. Rettet. Det giver mig godt nok meget modstand. Åh! Det var faktisk legit en rigtig fin overhældning, det der. Vi æder de her placeringer fra drengene. Russell er dermed placeret, og det er så vigtigt, for jeg skal overhale ham i championshipet, så det er så vigtigt, at han kommer bag mig. Så ligger vi altså her mano a mano med vores egen holdkammerat, kammerat Max Verstappen. Prøv lige vent. Max! Jeg er for aggressiv, tror jeg. Jeg tror ikke, den kommer til at holde den her. Jeg vil ikke køre dig af banen, mate. Så kommer han bare bankende der på sin slicks på ydersiden. Rigtig hurtigt. Got it. Ved du hvad, Mark? Nej, Russell, hvor kom du nu fra? Holy hell! Russell! Okay, det er eddermame med et løb med noget gang i det her. Hvor kom han fra, mand? Russell, jeg har sparet mit overtake. I'm just saying, jeg har sparet mit overtake. Og jeg kommer til at udnytte det her. Skyder ind her. Du kan ikke forsvare den her. Du kan eddermame ikke forsvare den her, det mener jeg. Det kan du ikke. Du kan ikke forsvare den der. Nope, væk. Efter gang i den her, mand. Faktisk et godt sving for første gang. På det sted der. Verstappen og Bottas. Lidt lækkert, jeg bruger overtake her. 100% jeg bruger overtake her. DRS enabled, det skal jeg lige holde fokus på. Vi kommer lidt bredt her, men vi er rigtig hurtige ellers. Pas lidt på her. Bremser den nede måske lidt for tidligt, eller hvad? Ej, det er faktisk helt perfekt det her. Vi tager et rigtig godt sving. Vi har masser af fart på her. Der kommer en DRS-zone her. Det skal vi lige have styr på. Der. Bum. DRS. Russell, han har også DRS på os. Okay. Hvad stoppen? Ud og angribe der. Hvor er det lækkert at se. Jeg kommer på en rigtig hurtig yderside her. Men. Hvad så? Jeg ligger faktisk og presser begge to. Verstappen og Bottas på en gang her. Double penetration. What? Noget kæmpe svineri fra Verstappen der bare lige trækker ind os. Wow. Klapper til min dæk, mand. Hvad sker der? Jamen det er klart, når man kører 300 km i timen, så har man da bare lyst til, at Verstappen han lige skal køre ind og brække til ens dæk. Og så at man lige mister en placering efterfølgende, fordi man er lidt rystet. Det er klart. Ja, han er en rigtig teammate. Det er, hvad han er. Han er en rigtig teammate. Nu skal jeg til at bruge endnu. Wow, Verstappen, du skal passe på Russell. Han har altså virkelig fart på Russell. Nej, det kan godt gå helt galt det her. Vi er fire biler, der potentielt kan være involveret i en overhældning her. Jeg kommer godt nok rigtig bredt, fordi jeg bliver lidt greedy. Nej, Verstappen, han bliver overhældet af Russell. Hvor er det sindssygt. Han har virkelig fart på Russell, det mener jeg. Jeg kommer eddermame hurtigt igennem det sving her, det mener jeg. Jeg kommer rigtig hurtigt igennem det sving her. Men jeg kan ikke, hvis jeg overhælder her, så får jeg en dårlig linje ind i det næste sving her. Men jeg tager den, altså jeg går efter den. Han ligger bare på den indre side her, det bliver lidt risky. Jeg bremser lidt sent. Men jeg er stadigvæk foran Verstappen. Verstappen, han falder godt nok. Han kommer på den indre side her, Verstappen. Hvad fanden skal jeg gøre? Verstappen, han er godt nok faldet en del her. Han bliver overhalet. Meget, det her er en overhaling. Bottas er ud og forsvare, han ved det godt. Det er en fin overhaling det der. Jeg har lidt for meget fart på måske til at holde den, eller hvad? Ej, okay, der er gang i den her. Meget mere fart på end ham, Jeg kommer ud i græsset, det er skidt. Oh my god. Kommer det her til at holde? Det er jeg ikke sikker på, det gør. Jeg kommer alt for bredt her, fordi jeg har for meget fart på. Jeg tror ikke, jeg holder den her. Nu kommer Russell tilbage. Kan jeg forsvare den? I don't know, jeg prøver i hvert fald. Har rimelig meget fart på her. Kommer lidt meget bredt endda. Hvor er Russell? Han kommer der. Vi har bare været ude i the dirt. Det er en mega lang bane til gengæld. Vi har kun kørt 4 laps. Vi skal kun køre 13. Han kan ikke være på den inderside der. Det tror jeg simpelthen ikke på. Kan han det? Han har bare fart på Russell. Hvad sker der? Men det bliver... Jeg tager den tilbage. Russell, du er the man. Du kører eddermame hurtigt. Det vil jeg eddermame give dig.
så er jeg væk. Så er jeg væk. Så er jeg væk. Og så alligevel, han har DRS, jeg er ret sikker på. Kommer alt for bredt her. Jeg gør alt, hvad jeg kan for at slippe fra Russell, og det kommer til at sænke mig for sindssygt. Han havde med fart på Russell, det må jeg give ham. Kom så, kør lidt serious her, Johnny. Vi skal prøve at se, om vi kan få noget afstand til Russell nu. Jeg gider ikke at pøle mere med ham, mand. Vi har pølet rigeligt med ham. Vi har ikke noget DRS her. Det har Russell på os, så det bliver lidt problematisk der. Vi kommer nok meget bredt der igen. Vi kommer alt for bredt her. De siger, der ikke er nogen issues med tire wear. Jeg føler nærmest ikke, jeg har noget grip længere. Jeg har været så meget ude i dirten. Og jeg har sgu da også kun 43% slid. Jesus. Jamen, det her, det... Ja, det er noget sejl noget. Det er noget sejl noget, der. Der skal altså til at køres til her, hvis jeg vil gøre mig forhåbning om at vinde noget som helst. Wow, hvor kører jeg bare overhovedet ikke hurtigt her, mand. Kom nu, Johnny. Hvor 5 sekunder op til Hamilton. Hvordan kan det overhovedet lade sig gøre? Wow. Hvor er jeg bare elendig? Jeg bliver presset. Jeg er så presset mentalt, fordi jeg ved, at han bare ligger der. Og han kan komme op og prikke til mig, hvornår det skal være. Det er derfor, jeg kører så lort. Det er, fordi jeg er så presset. Jeg har virkelig lyst til at pit. Jeg har virkelig lyst til at pit. Hvornår skal jeg pit? Nu. Jeg skal pit nu. Perfect. Ja. Jeg har brug for et par friske dæk. Og så har jeg brug for lige at nulstille. Og så skal jeg se, hvad jeg kan gøre. Jeg synes faktisk, jeg kører okay her. Jeg kommer lidt bredt godt nok. Er han stadigvæk tæt på? Nej, vi har lidt afstand. Han har DRS til gengæld. Vi har nu 7 sekunder op til Hamilton, hvilket er virkelig ulækkert. Hamilton kører bare så meget langsomt, eller hurtigere end vi gør her. Vi kommer psykobredt igen. Føler slet ikke, jeg har noget greb i de dæk her. Nu skal jeg også bare køre dårligt. Russell kommer sikkert til at angribe os igen her. Hvor er det nu pitten er på den bane her? Her der er der en startlinje, men det er ikke her. Jeg kan ikke huske, hvornår fanden det er, den kommer. Let's go. Okay, vi har også en okay fart på her egentlig. Kommer fint ud her. Måske lige lidt græs. Okay. Jeg skal bare ind og have nogle friske dæk. Lige puste ud og lige nulstille. Ej, jeg kan slet ikke lige ramme svingene. Oh my god. Verstappen han pittede ikke vel. Verstappen pittede ikke vel. Eller gjorde han? Verstappen pittede ikke vel. Vi får et rigtig godt pitstop her. Yep. Mega godt pitstop. Og så er vi videre. Rigtig hurtig pitstop. De her dæk skal vi passe på nu. Og så vi skal bare klappe igennem. Men vi skal samtidig køre rigtig hurtigt. Vi skal til at ramme de her sving ordentligt. Vi skal til at have nogle gode tider. Vi skal simpelthen... Jeg vil simpelthen have en boligplacering her. Jeg bliver nødt til at fokusere op her. Vi skal blive på asfalten. Ikke ud i det græs og jord hele tiden. Alright. Friske dæk. Here we go. Vi har Bottas af alle mennesker bag ved os. Prøv at forsvare den her lidt. Han kommer ud. Kan han nå at trække ind her? Det kan godt være, han kunne, men jeg giver ham i hvert fald ikke meget mulighed for det. Kommer bredt her. Nej, det er okay. Jeg har en sulten Bottas efter os her. Lige nu ligger vi nummer 12, tro det eller ej. Men det må være fordi, at... Der er nogle stykker, som mangler pit, ikke? Det går vi stærkt ud fra. Vi kommer ikke ud i græsset den her gang, i det mindste. I det mindste er vi ikke ud i græsset. Okay. Hurtigt, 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 hurtigt.
bremser hårdt ned her. Svinger skarp. Om det er for skarp. Jeg gør det der hver gang, mand. Jeg har aldrig rigtig haft held på den bane her. Det vil jeg gerne indrømme. Og i dag er altså heller ikke en af dagene. Altså, jeg har svært ved at køre fra Bottas. Det er der, vi er. Det er der, vi er. Men han har også DRS på mig. Det er dum svin, mand. Hurtig sektor her. Det kommer til at hjælpe lidt på tiden. God sektor her igen. Og rigtig hurtig her, men han er lige nøjagtig inden for DRS. Vi kører det altså rigtig hurtigt her. Bro, vi har en femteplads nu. Folk har pittet. En femteplads kan jeg godt leve med. Indtil videre i hvert fald. Jeg vil gerne op og snuse til podieplaceringerne, men indtil videre er det okay. Det er faktisk okay foran Bottas her. Vi har kørt ret hurtigt. Her er det sidste stykke tid. Kommer lidt bredt her. Lidt skidt. Nej, det er lort det der. Det er så lort jo. Mister lige et sekund næsten til Bottas. Alt det vi havde gjort for at køre fra Bottas, det er bare ud af vinduet nu. Alt den positive kørsel vi havde foretaget os, den er bare ud af vinduet igen nu. Det hele på grund af den der, det der samme sving, hvor vi altid kommer ud på græsset. Det er bare så pisse svært, mand. Og det betyder så, at han er inden for DRS-afstand igen nu. Endnu en gang. Jeg synes faktisk, jeg har rigtig godt styr på det der sving. Det synes jeg rammer rigtig pænt. Også det her faktisk. Det synes jeg faktisk, jeg ligger rigtig flot i. Og prøv lige at se, hvor meget vi increaser afstanden nu til Bottas. Vi har næsten et sekund ned til ham nu. Men han er stadigvæk inden for DRS. Okay, fint nok. Jeg har stadigvæk tid. Der er stadigvæk tid. Der er stadigvæk tid. Vi har stadigvæk laps at gøre godt med her. Jeg synes virkelig, det her sving, det er svært at vurdere, hvor meget fart man skal have på. Jeg synes faktisk, vi nailer den den her gang. Norris og Hamilton, de ligger og kæmper derop. Kan jeg se, de ligger eddermame tæt. Jeg gad godt, jeg var en del af den kamp. Men det er desværre ikke, for jeg ligger hernede og sejler. Okay, men der er ikke noget DRS til kære Bottas længere. Det skib er sejlet, medmindre jeg laver en fejl mere, så er det skib sejlet. Så det er fedt. Okay, vi har 4 laps tilbage. Hvor er der 4 laps tilbage. Okay. Kom ud på græs her, det er lidt skidt. Ah, Bottas han henter rigtig meget tid her, fordi jeg kører så skidt. Hvorfor er det, jeg har så svært ved de her kurver, de her sving, de her baner? Jeg har simpelthen svært ved at fatte noget her på Silverstone. Det vil jeg bare lige sige. Da dækken var helt frisk, der synes jeg faktisk, at jeg havde fat i et eller andet, men nu er det bare at sejle igen, og nu ligger jeg bare helt skidt i det sving her. Svært sving. Og Bottas han ligger altså, og så Russell lige bagved. Det her, det synes jeg også er svært. Hvordan man... Ah, men prøv at se, og så kommer jeg til at dreje for tidligt. Hvis jeg havde gjort det der, så havde jeg bare braget ind i den der barriere. Og jeg tror altså ikke, vi kan simpelthen ikke håbe på meget mere end en femteplads her, hvis vi overhovedet kan det. Fordi vi har en sulten Bottas bagved os. Og han er altså ikke bleg for at angribe. Og her kommer han. Prøver at forsvare lidt. Ligger mig her. Så må vi se, hvor han ligger sig. Han ligger sig på en fræk inderside. Vi låser dæk.
Pitten siger til mig, at det er okay, jeg lige har tabt en position, men det gjorde jeg altså ikke. Det kan godt være, at han lige fik snuden foran, men jeg forsvarede. Jeg forsvarede altså. Vi er nu 10 sekunder bagud til Norris. Hvor er Verstappen? Altså, er Red Bull bare så sindssygt dårlig på den her bane, eller hvad sker der? Hvor er Verstappen henne? Hvor fanden er han? For ham overhalede jeg jo, jeg kan ikke se ham. Så hvor langt bagud er Verstappen lige i alt det her? Bottas, Russell... Nå, han ligger sgu da der. Det er Bottas, Russell, Verstappen. De ligger der alle tre. Her hvor der er 2,5 lap igen. Alright. De ligger simpelthen alle tre der. Altså, så jeg kan sige, jeg er det mindste den bedste kører for Red Bull i dag. Hvis der er nogen, vi skal være sur på, så er det sådan set Verstappen, fordi jeg ligger der i det mindste nogle placeringer højere, end han gør. Wow, de kæmper dernede. Verstappen, han laver en overtake. Verstappen, han overhaler sgu. Det, han hørte, jeg sagde det der. Nu er han bare pissed. Nu kommer han efter mig. Ja, men jeg er ude og lave robotplændeklipper og gameplay, så kender vi mig. Hvis I ikke kan se noget på grund af jordpartikler, der fyrer op i luften, så er det bare mig, drenge. Seriøst, det ender med, hvad Verstappen han henter mig. Han er æder med. Han er out for blood. Ej, seriøst, hvad Verstappen han har fart på. Verstappen har røvmeget fart på. Here we go. De sidste to laps her. Vi har fået lidt afstand igen. God sektor. Fart på her. Kom så hårdt ned. Godt sving. De her sving her, dem kan jeg godt lide. Jeg synes, vi nailer dem ret godt. Okay. Vi bruger lidt overtake. Prøv at se, om vi kan komme lidt. Ej, Verstappen, han ligger lige bag mig nu. Han bliver ved med at lave overhalinger. Hvor er det godkendt? I alt den her tid, skal det jo så også lige siges, vi har ikke haft DRS i alt den her tid. Der har ikke været nogen foran os. I alt den her tid har der ikke været nogen foran os. Nu kommer han altså efter os. Verstappen. Han kommer efter os. He's coming for us. Og jeg føler mig sådan lidt presset, kan jeg godt mærke. Han er så hurtig! Jeg kan slet ikke følge med, mand. Skal vi have sat den der sværdsgrad ned, eller hvad? Jeg får en advarsel for at kollidere med ham. Hvad skal der her, Bottas? Imens Ferrari-drengene, de bare skiftes til at sætte hurtigste omgangstid. Hvor er det sindssygt, hvor er det ulækkert. Jeg kan ikke følge med, mand. Jeg kan ikke følge med. Jeg sad og blærede mig med, at i mindste var jeg den hurtigste Red Bull-bil i dag. And here we are. Vi har frontwing-problemer. Skal køre den sidste lap med en frontwing, der er busted. Og nu er vi ikke længere den hurtigste Red Bull-bil heller. Come on. Lortesving. Bottas. Oh, nej. No! Jeg prøver virkelig at være svinsk her. Wow, det bliver dobbelt overhældning. Hvad sker der? Det kan I ikke mene. Jeg prøver at lave noget rigtig frækt her. Jeg skyder på en inderside og får begge placeringer tilbage. Kommer elendigt rundt i svinget. Det er en overraskelse. Bruger overtaken ud af det. Hvor er det sygt. Jeg bare er helt frækt på en inderside der og får begge placeringer tilbage. Det var fandme dance move, det der. Det var fandme dance move, det der, mand. Åh, shit, han har fart på. Jeg synes fandme, det var godkendt. Jeg får begge de der placeringer tilbage. Alright. Kom bare. Overtake. Kom nu. Sidste lap, mand. Verstappen, han er allerede 2,5 sekunder foran. Oh my god, Bottas. Han har eddermame travlt her. Og han kommer på en inderside! Oh my god! Ferrari vinder løbet. Ingen overraskelse. Ej, jeg ligger elendigt her i det sving her. Overtake.
Hvad sker der her? Ej, hvor var det elendigt, jo! Jeg gør intet for at komme op i championshipet. Ferrari boller Red Bull i dag. Heldigvis ligger Verstappen stadigvæk nummer 1, 100%. Jeg får drive of the day, fordi jeg får kørt mig op. Men det er bare ikke i orden. Ferrari fejrer, Ferrari har god dag. Ferrari for helvede, man. Leclerc med endnu en sejr. Han vandt der sidst, vi spillede. Han brager bare fremad. Hvor er det sindssygt, altså. Kæmpe dag for Ferrari. Norris, han ligger der også. Det er også flot kørt af Norris. Nu ved jeg godt, det er svært at se på grund af mit webcam, men han ligger altså nummer 1 stadigvæk ved starten. Men kun med 39 point nede nu til Leclerc. 79 til Sainz. Så ligger begge Mercedes-biler, altså før jeg ligger. Det er virkelig skidt. Jeg burde i hvert fald vinde over Mercedes. Det er ikke sikkert, at jeg kan gøre så meget mod Ferrari, men i hvert fald skal jeg da som minimum vinde over Mercedes-bilerne. Tusind tak, fordi I set den her video. Jeg håber, I vil like den. Åh, hvor kørte jeg bare... Jamen, jeg kørte fandme ikke smukt i dag. Men det gør jeg selvfølgelig aldrig, så whatever.